lige se her, Michael, ikke? Ja. Sæt. Corona-dag. De kan forskellige tricks, de hunde, jeg har fået lov at følge under træning i dag. Labradorerne, 7-årige Malik, Siska på kun 5 måneder, 8-årige Nico og den 3 år gamle Golden Retriever, Cinder, er civile eftersøgningshunde. Det er jo fordi, hvordan får man fat i jer? Så ringer man til eftersøgningstjenestens koordinator. Ja. Når ældre mænd de går og klipper hæk. Som også to. Noget i den stil. Noget i den stil, må vi jo nok sige. Så er det sæson for, at vi skal ud og lede efter høreapparater. I terrænet ved Kronprinsens skov mellem Skanderborg og Stilling har Kai Rasmussen lagt forskellige ting ud allerede i går. Nu er Malik sendt ud for at finde det. Her er beviset på, at hun kommer med, hvad der er menneskefærd på. Det er jo en gammel, ulækker bak, men der er jo færd på den. Og så er der 2 telefoner, der er tabt i går, og 2 kort, der er tabt i går. Og det var dine? Det var min, ja. Mens Malik har haft næsen begravet i skoven i nærheden, har jeg tabt min bilnøgle. Malik bliver sendt afsted. Der går nøjagtigt 15 sekunder, så kan jeg starte min bil igen. Vi skal ikke op på banen der. Det er herfra så op til banen, og så fra containeren så over til hegnen. Hende her, hun dækker jo af, når hun finder tingene. Jeg kan fornemme på dem, at når de skal ud og søge et eller andet, så tænder de. Ja, så tænder de rigtig meget. Okay. Fordi de rigtig gerne bare vil ud og bruge deres næse og arbejde. Og det er jo lige meget, om det er ude at gå et spor, eller det er ude at lede efter det her. Det giver jo noget godt. Det giver jo en god bid og noget. Og de vil jo bare gerne bruges. Mine hunde, de kommer ikke hjem med det. Ja. De lægger sig ved det. De markerer derude i terrænet. Ja. Så skal du ud og have våde fødder. Ja, det er det så ikke nok at være. Bare folk bliver glade, fordi jeg havde en hund en gang, der slugte en 5, og det synes jeg ikke, det var. Og sidste gang, det var i foråret, vi var ude at træne, der var der en, der slugte et høreapparat. Så jeg ynder, at de lægger sig ved det. Sit. Corona, farvel. Hun kan også. Sit. Og corona, goddag.